Jeg sagde, at det der med, at vi brugte meget tid i dag på, på at diskutere berettigelse. Hvis man tager sådan helt overordnet og siger, fra den ene ende, der har man vores leverandør, og i den anden har vi kæderne, og derimellem sidder vi. Så det, vi har kunne føle, det er, at kvad det, vi har fået en masse projekter, så begynder vi meget at diskutere bagud i value chain. Hvad sker der, hvis nu vores tyggegummileverandør bliver købt af en anden? Hvad sker der, hvis vores mintleverandør bliver købt af en anden eller lukker? Hvad sker der, hvis så og så fremt? Så vores sourcing-grundlag har vi været ekstremt opmærksom på det sidste års tid, og begyndt at gardere os, at vi begynder at starte parallelle leverandører op på måske nogle tilsvarende produkter, så når hvis den ene hopper fra, så har vi en anden, vi kan hoppe over på. Det har brugt mange kræfter på. En anden ting, vi har brugt mange kræfter på, det er at diskutere det her med pakkeri. At hvis man havde pakkeri selv, så er man kun afhængig af bolken. Altså et stykke tyggegummi, eller en mintpastil, eller en halspastil. Og så hvis det er en generisk pakketype, så kunne man jo bruge den bredt, uanset pakketype, eller uanset produkttype. Og det er lettere at lave sourcing. Så det var også en strategisk vej, og noget, vi kunne gøre for at gardere os selv. Den sidste ting, vi har diskuteret meget, det er, om vi skal gå ud og lave et egentlig opkøb af en producent af en eller anden type, som jo selvfølgelig vil give os kontrol over flowet eller sourcing-delen. Uanset hvad vi gør af de der ting, så gør det så også, ja, måske lige modsat eller på nær den første, så gør det os så også mindre fleksible. Og vi er altid svære til, at vi skal være fleksibilitet, det er en grundpille i det, vi laver. Derfor har vi ikke gjort noget, og vi er meget skeptiske over at gøre det. Der hvor vi er helt åbenlyst føler, at vi kan gøre det meget bedre, det er den anden vej. At det er jo pudsigt, at man har næsten alle kunderne i Danmark på sit CV. Og nogle gange så ærger vi os derovre, at vi ikke sidder i England i stedet for at være englænder. Fordi så havde kæderne bare været 10 gange større. Eller sad i Tyskland. Men sådan kan man ikke tænke. Eller det kan man godt, og så det man skal gøre, det er så, at vi skulle ansætte nogen i Tyskland og en i England osv. Og det er så det, vi har taget konsekvensen af at starte op på og sige, vi starter med Tyskland, der er det største potentiale. Vi skal have en, der sidder dernede, som taler flydende med kunderne og ikke laver andet og ringe til dem. Så det, og vi har allerede nu set resultaterne, selvom vi egentlig har sagt, det første år, der skal vi ikke forvente noget som helst. Så det er helt sikkert en strategisk vej for os. Det er et sjovt game, det der, vil jeg sige, i øjeblikket med vesteuropæiske produktionsvirksomheder i forhold til Kina og Tyrkiet og så videre, med nogle mellem, altså hvem vinder det game der. Og så var der den der anden, jeg sagde med motivationen, at det er også den, vi slår sig med. At hvis der går for meget drift i den, så må vi nok sige, at Peter og jeg, vi synes ikke, at det er det, der er sjovest. Og der har vi også de her diskussioner hele tiden, hvordan sørger vi for at det er entrepreneurship og holde den ånd i virksomheden, at vi hele tiden skal videre, hele tiden skal udvikle og sætte nye idéer i gang, og ikke bare køre det over i noget drift og noget hverdag. Og en af de tanker, vi går med, det er, om vi simpelthen skulle ansætte en direktør til at køre driftsopgaver, og så er Peter og jeg, vi kører udvikling. Vi føler så ikke helt, vi har størrelsen til at gøre det endnu, men man kan sige, en af vores motiverende faktorer i øjeblikket, det er blevet stor nok til, at vi kan sende direktører, så vi kan komme ud og lave noget af det, vi synes, der er sjovere. Alt det her, der skal man også tænke på, at hver gang man kaster sig ud i en ny leverandør, så kræver det en masse ressourcer. Hver gang man kaster ud i et nyt projekt, en masse ressourcer, og vi har ikke mange ressourcer i sådan en lille firma som vores. Og der må vi også sige, at vi sætter vores medarbejdere på en prøve i øjeblikket. Så det er en balance. Og det er en ongoing discussion som er omkring berettigelsen og grundlaget for væksten. Så det er nogle af de ting, vi sådan bokser meget med i øjeblikket, hvilken retning virksomheden skal have.